I forbindelse med vores forløb om deskriptiv statistik, så skal vi se lidt på, hvordan man foretager beregninger i Mabel. Og jeg har taget udgangspunkt i et eksempel fra eksamensopgaven i 2015, august 2015, hvor der var en opgave om antallet af bæltefikseringer i 2013. Og det man har opgjort, det er varigheden, altså hvor længe man har været bæltefikseret i målt i timer. Og opgaven er bestemt i kumulerede frekvenser og tegne en sumkurve. Det jeg gør mig opmærksom på, det er, at jeg først og fremmest tager herop aktiveret gømpakken. Og så har jeg her i en matrix, nøjagtigt som når vi laver regression for eksempel, indtastet mit observationssæt. Læg mærke til, at 0 til 2 skriver jeg 0.2, ligesom når jeg for eksempel i en plot-kommando gerne vil have den til at tegne for x gående fra et eller andet end minus 10 til 10. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har gemt mit data. Det kan man jo skrive. I en matrix. Sådan, så er vi klar til at gå i gang. Man har et hav af muligheder i Mabel, når man gerne vil lave deskriptiv statistik, og vi kan ikke have gennemgå dem alle sammen, så derfor så vil jeg vise jer en, der er vigtig, og så vil jeg vise jer, hvordan I finder ud af resten. Så lad os starte med den ene, der er vigtigt. Vi er i gang med opgave A. Så skriver jeg, for at finde de kumulerede frekvenser, bestemmer jeg frekvenstabellen. Så laver jeg et matematikfelt, og så skriver jeg frekvens, tabel, lille f, stor T, på min matrix M, trykker enter, og så får jeg den her ud. Her har vi simpelthen fået en frekvenstabel, fået Mabel til at beregne, hvad er hyppigheden, hvad er frekvensen, hvad er den kumulerede frekvens. Så kan vi konkludere kumulerede frekvenser. Bestemt, de står lidt til højre. Når vi så skal videre og tegne sumkurven, så skal vi jo finde ud af, hvordan man tegner en sumkurve. Og det kunne jeg godt fortælle jer. Så skulle jeg fortælle jer, hvordan man beregner varianten, og hvordan man gjorde alle mulige andre forskellige ting i Mabel. Og det er i stedet for at vise det, jeg siger, jeg gør sådan her. Og så kan jeg skrive hjælp med et spørgsmålstegn, og så hjælp til gømpakken. Trykker jeg enter, så åbner Mabels hjælpemenu. Den har vi her. Og så kan jeg se, der er et afsnit her, der hedder deskriptiv statistik. Der er en hel masse kommandoer. Der er for eksempel frekvenstabel, som vi lige har brugt. Der er også antal ops. Der må man trykke på den. Antal ops beskrivelse optæller antal elementer i en liste, en vektor eller en matrix, hvis matricen er en hyppighedstabel. Okay, så den bruger den altså til at måle antal observationer, man har. Fint nok. Vi går tilbage her på piletesten. Nu skal jeg jo tegne en sumkurve. Og der er noget her, der hedder plot sumkurve, så lurer man, om ikke den kan hjælpe. Okay, det er så, som jeg bare skal gemme matricen M, og så skrive plot sumkurve M. Så det prøver jeg. Jeg tegner sumkurven. Plot sumkurve M. Og super, det virkede. Her har jeg sumkurven, og som lille bonus, så får man da kvartilerne givet. Det var da fantastisk. Så har jeg jo sådan set løst opgaven. Men altså, der er et hav af forskellige kommandoer, der kan bruges. Det kan være, at man har brug for en forskrift for sumkurven, så kan man jo trykke på den, så får man den ud. Og der kan man jo gøre lidt af hvert ved hjælp af den. Det kan være, at man har brug for det en opgave. Det kan også være, at man har brug for at finde gennemsnit, middelværdi, eller tegne histogram, eller finde kvartiler, eller tegne boxplot. Har vi også en, der hedder. Så tegner den en boxplot. Det er jo sørme smart, var. Og sådan kan man også blive ved. Så løs nogle opgaver, kast jer ud i det, se om I kan finde de rette kommandoer til at løse jeres opgave, og god fornøjelse med arbejdet.